Endelig er vi... Endelig er vi nået på Bornholm med vores klasse, og vi er mega spændte og mega glade. Gudhjem er kendt for is og karameller, og vi er kommet her for at smage is og karameller og nogle rigtig gode sager. Jeg har købt lakrids, så har jeg... Hvad har jeg mere købt? jeg kan ikke huske, hvad jeg mere har købt. Jeg har købt lakrids, kan jeg huske. Ja, jeg spiser det faktisk nu. Jeg har købt sådan nogle chokoladekonvent. Og så har vi ikke købt mere. Og nu skal vi have nogle soft ice. Og vi er mega glade og rigtig glade for at være her med vores klasse. Og vores klassekammerater og parallelklasse.